I dagens inspirationsindslag skal I møde musikere, der gerne rykker ud og spiller gratis for børn i nød. De kalder sig Nødhjælpsorkestret og tog i dag på en helt særlig mission. De besøgte Center Sandholm for at spille for flygtningebørn, der venter på asyl. Ole Kipsgaard, kendt fra Kaj og Andrea, spiller hver uge gratis for syge børn på Rigshospitalet. I dag skal han prøve noget nyt sammen med sin bror Peter. Er der åben bag? Deres band kalder sig Nødhjælpsorkestret og har fået en hel bus sponsoreret. Det gør, at de kan rykke ud og spille de her steder, blandt andet i den, hvor vi skal til Sandholmlejren og spille for flygtningebørn og unge. De der børn sidder deroppe den der lejr i 7 år, 8 år har jeg også været om. Her ankommer bandbussen til Center Sandholm, og skulle flygtningebørnene ikke kende Kaj og Andrea, så består bandet også af musikere som Bobo Moreno og rapperen Kuko Agami, der selv er født i Danmark af forældre, der flygtede her til 70'erne fra det lille kongedømme Lado i Afrika. Det har også påvirket mig på den måde. Der er desværre også nogle ting, der går i arv. Så det er helt klart noget, man altid bærer med sig. Derfor er det også meget fedt at være herude, fordi det er også en måde for mig at konfrontere det hele på. Selvom jeg er født og opvokset i Danmark, så er det stadig noget, der ligger her, og noget, der ligger hos dem. Altså musik er jo på en eller anden måde et universelt sprog, som alle forstår. Også hvis der er nogen, der ikke forstår dansk, så er musik jo noget, som kan samle mennesker, som kan give en eller anden form for samhørighed. Og du ved, vi underholder måske bare, men jeg tror, hvis man kan få et par grin ud af nogle børn i løbet af den lille time, vi spiller sådan nogle ting, så har det været det hele værd, kan man sige. Fordi børnene i Sandholmlejren er flygtet hertil, hvor de fleste af dem ikke filmes forfra, men de kendte alle de danske sange, også den om Kaj og Andrea. Hvis du hører om en, der er yndig og slank, og drømmer det Peter, hvis fjerdragt er blank, så er det mig. Kom så! Hvad synes I om musikken i dag? Den var sjov. Var det noget musik, du kendte? Ja, rigtig mange. Og kommer der tit nogen, der spiller her? Nej, ikke så tit. Succesen var så stor, at Nødhjælpsorkestret blev spurgt og sagde ja til fremover at komme til Sandholm en gang om måneden, uden anden betaling end børnenes smil. Hvad for noget musik var det bedste i dag? Mester Jakob. Mester Jakob? Hvad synes du om at bo her på Sandholm? Sjovt nok. Fordi der er maling, og så er der rigtig mange ting, man kan lave. Ja. Og så laver man påsketing. Og det er dejligt. Søstrene Dua og Margrethe fra Syrien, som vi mødte her i indslaget, har ventet på asyl i 5 år.